Vi fortjener ægte kærlighed. Vi kommunikerer med kærlighed. Vi har så meget kærlighed at give. Vi tiltrækker en dyb og autentisk kærlighed. Vi tiltrækker en dyb og ægte forbindelse. Jeg fortjener en, der værner om mig. Vi har plads i vores liv til en fantastisk person. Vi er med i en fantastisk kærlighedshistorie. Vi er klar til at starte et nyt liv med den rigtige person. Vi fortjener at blive elsket vildt og passioneret. Vi elsker os selv. Vi slipper al desperation og tillader kærligheden at finde os. Kærlighed kommer til os med lethed. Vi er klar til en kærlighed, der er venlig og betænksom. Vores forhold er fyldt med glæde og lykke. Vi har så meget at være taknemmelige for. Vi er klar til, at universet leverer os en soulmate. Vi er omsluttet af kærlighed. Vi fortjener, at den kærlighed, vi allerede har, vil finde os. Vi fortjener, at nogen værdsætter os. Vi er åbne over for kærligheden. Vi er åbne over for nye romantiske muligheder. Vi stoler på, at der altid er rigeligt med kærlighed. Vi er taknemmelige for den kærlighed, der allerede er i vores liv. Jeg tror på, at kærligheden vil finde mig. Vi ved, at ægte kærlighed starter inde i os selv. Vores kærlighed bliver større og større for hver dag, der går. Vi er forberedt på at give den kærlighed, som vi håber på at modtage. Min personlighed er magnetisk. Jeg fortjener en partner, som forelsker sig i mine uperfektheder og fejl. Kærlighed falder os naturligt. Vi fortjener en partner, der aldrig forlader os spørgende. Vi er klar til en kærlighed, der får vores hjerter til at danse. Vi tiltrækker kærlighed og glæde. Vi elsker romantik. Vi er værd at elske, præcis som vi er. Vi tiltrækker kærlighed ved at elske os selv. Vi fortjener ægte kærlighed. Vi taler kærligt til hinanden. Vi har så meget kærlighed at give. Kærligheden følger os uanset hvor vi er. Mit hjerte er altid åben over for kærlighed. Jeg ved, at jeg har en soulmate i mit liv. Vi spreder kærlighed på vores vej.
Jeg tiltrækker min soulmate hele tiden. Vi har evnen til at give uendelig med kærlighed. Vi tiltrækker kærlighed, hvor end vi er. Vi modtager kærlighed med åbne arme. Vi er altid omgivet af kærlighed. Vi har god kemi med dem, som vi er tiltrukket af. Kærlighed er tiltrukket af os, og vi er tiltrukket af kærlighed. Vores indre skønhed skinner naturligt omkring os. Vi tiltrækker naturligt romantik og kærlighed. Vores forhold er altid sikre og tilfredsstillende. Vi elsker følelsen af at være forelskede. Vi udstråler betingelsesløs kærlighed. Vi er fyldt med kærlighed. Vi spreder kærlighed og modtager den altid retur. Vi elsker os selv, vores partner og alle dem omkring os. Jeg er smuk og værd at elske. Jeg er taknemmelig for kærligheden i vores liv. Kærlighed er vores ret helt fra fødslen. Jo mere vi elsker os selv, desto mere kærlighed modtager vi fra andre. Vores hjerter er åbne og klar til kærlighed. Vi stoler på, at universet finder vores helt perfekte match. Jeg er taknemmelig for kærligheden i mit liv. Min soulmate har allerede fundet mig. Vi genkender kærlighed. Vi føler kærlighed. Vi er kærlighed. Vi elsker dybt og med passion. Hver dag bliver vi mere og mere kærlige. Vi modtager mere og mere kærlighed hver dag. Jeg er elsket for præcis den, jeg er. Jeg finder kærlighed uanset hvor jeg kommer frem. Vi elsker os selv uden forbehold. Vi elsker alle de små dele af vores liv. Kærlighed fylder vores sjæl med varme. Vi fortjener den kærlighed, som vi modtager. Vi er så heldige, at gode ting sker hver dag. Vi har næsten samme alder. Vi har allerede voksne børn. Vi ryger ikke, og vi elsker at være røgfri.